som har kommet for å se vores krybspill. Vi vil gerne vise juleevangeliet for jer alle sammen. Det er første gang, vi prøver den her slags projekt, så det er meget spændende. Vi har ikke trænet lige så lang tid som til musical, men vi er til gengæld 5 familier, som er noget vi 25 i alt, som har været sammen om at arbejde på det. Og vi har mødtes 2 gange i forvejen og har arbejdet på at træne. Og alle har selv lavet deres kostymer, så det har også været et fælles projekt, og det har været ret sjovt at se, hvad folk har fundet på. I den lille by Nazaret boede der en kvinde, der hed Maria. Hun var forlovet med Josef, og de skulle snart giftes. En dag stod englen Gabriel pludselig i huset foran Maria. Hun blev meget forskrækket, men englen sagde: "Vær ikke bange, du skal føde Guds søn, og han skal hedde Jesus." Maria blev meget overrasket, men også glad, så hun sagde: "Jeg vil gerne føde en søn og kalde ham Jesus." I det land, hvor Maria og Josef boede, regerede den store kejser Augustus. Han ville vide præcis, hvor mange der boede i hans kæmpe store rige. "Jeg, den almægtige, den uforglemmelige og den perfekte kejser Augustus, bestemmer jeg alle sammen. Hver enkelt, hvor dig og jeg alle sammen skal til hjem til den by, hvor jeres familie kommer fra." Kejserne ude. Maria, Josef og det meget, meget vigtige æsel skulle så gå den lange vej fra byen Nazaret til Bethlehem, hvor Josefs familie kom fra. Da de endelig var nået frem, var Maria meget træt efter den lange rejse. De ledte efter et sted at være, men der var ikke plads til dem nogen steder. "Kan mig og Maria sove her i nat?" "Nej, det er slet ikke plads." Til sidst fik de lov til at være i en stald blandt okser og får. Mens de var i stallen, fødte Maria en dreng. Tilbage til marken med deres får og takkede Gud for alt det, de havde hørt og set. Det hele var sådan, som englene havde fortalt. Der var nogle vise mænd fra Østerland, som studerede stjerner. De havde fundet,
en helt ny og stor stjerne på himmelen, og de sagde til hinanden. Se den nye, store, smukke stjerne. Det har jeg ikke set før. De talte frem og tilbage om den nye stjerne, og til sidst sagde en anden vismand. Den nye, store stjerne vil fortælle os, at der er født en ny konge. Se her i vores ruller står der. En stjerne stiger op fra Jakob. En konge fremstår fra Israel. Der står også skrevet om den nye konge, at han får overdraget al ære, magt og herlighed, så mennesker fra hele verden skal tjene. Hans magt er evig, og hans herredømme vil aldrig få ende. Vi må følge efter stjernen og finde den nyfødte konge. Husk, vi skal have gaver med. Vise mænd drog afsted, og stjernen viste dem vejen frem. Til sidst stod stjernen over det sted, hvor den nyfødte konge, Jesusbarnet, lå. De gik derind. Her giver jeg noget guld til mit herre. Her bringer jeg dig noget røgelse. Jeg bringer myre og skær til vor herre. Nu er Jesusbarnet blevet født, og vi vil alle sammen gerne synge, et barn er født i Betlehem.
Hallelujah.